virker fandme godt. Han er vildt. Det er med penge i hensigt, og måske en tur i varmen på et senere tidspunkt. Er det det, jeg hører? Det tænker jeg. Jeg tænker lige, vi skal lune på et eller andet først. Ja, ja. Jamen, det giver god mening jo, kan man sige. Hvad f***? Hvorhen? Fuck! De er ved kirken! Jeg bliver skudt efter! Hvorhen? Kom nu videre, gutter! Kom nu! F*** nu, den spasser! Kom nu videre, gutter! Hvad laver I? Hallo, drenge! Hør nu efter! Alle sammen, kom forbi på os! Han ligger oppe på taget! Fuck, man! Så fuck, Chris! Jeg dør 100% her! F***, de skyder en NPC! Jeg er ikke død! Hvor er det f***, jeg er ikke død! Kom væk, bror! bare ro på igen! Jeg var klar i en time. Congratulations, du blev... Congratulations med dit engelsk, bror, man. Prøv lige at snakke dansk. Ja, du ligner også lige typen, der har dansk pas. Okay, det er mindst, at du kan snakke engelsk, bror, man. Prøv lige at lyde smart, når du prøver at være det. Ja, okay. Køber ned, de er sandt, du er nede i bunden, Klaus, du, de kommer op nu! Rolig. Så er det nu, hvad? Det er bare højere om, en der vil med mig. Klaus, de kommer, Klaus, de kommer! Jeg kan ikke det her. Jeg kan ikke. Hvor er Charlotte? Gutter, løb. Hvad? Hvad? Gutter, kom hurtigt, Kian. Vågn op, Kian. Oh shit. Det var ikke glad på, bror. Hvad med ham, man? Jo, kom. Hvad med ham, man? What? Au? Hvordan blev jeg one-tappet? Jeg glæder mig til at høre, hvad den her mongol har at sige. Hallo? Hallo, hvem snakker jeg med? Goddag. Snakker jeg med k***e Kian, eller hvad? Ja, det er fordi, jeg får så f***ing meget kud, det er du helt ret i. Ja, nej, det er løgn, men det ved jeg godt. Det er fint, ikke? Det er løgn, men du ved det godt. Tak for det, vi ses. Ja, jeg ved det. Vend den op en gang. Vend den op. Ej, bro. Hælder den op. Jeg skal ikke. Jeg er done. Vi ses. Hej. Train track tilbage, spotter vores biler. Det var det, jeg lige sagde. Er pizza Zuma-mand ihjel? Bro, hvad f*** er det, jeg siger? Jeg er helt væk, mand. Jeg er så ristet. Er Zuma pizza-mand ihjel? Nej, det ved jeg da ikke, mand. Det tror jeg sgu da ikke, mand. F*** jeg sover så. Jeg ved sgu ikke, hvad Zuma han arbejder med ihjel. Altså, gutter, det... Jeg sagde det bare for at trippe, du ved. Endnu. Man. Har du stoffer, no hate? Hvis jeg skulle kigge din mor, skulle jeg i hvert fald tage Viagra, fordi f*** hun er grim. God aften. Jeg ved, hvad vi skal gøre nu. Jeg glæder mig. F*** det er fedt det her. Det er så fedt. Jeg elsker det her. Kunne jeg elsker det? Der har vi mørkere! De ved ikke, hvad der rammer dem. F*** det bliver fedt. Jeg glæder mig. Han er så ærgerlig over, vi ikke sagde noget mere. Ja, bror, de ville ønske, vi sagde noget mere. De ville ønske, vi gik amok. Men f*** det. Ej, jeg bliver helt psykotisk lige nu, bror. Når vi kommer ned og blokker for en rundkreds. Jeg bliver så glad lige nu. Det er aldrig nogen, der skal sætte sig på marken i deres løsning. Har lige et spørgsmål. Ja. Er det ikke lidt akavet, der står Sansas Airways, når I ikke engang har lufthavnen? Jamen, det er akavet. Jeg er sgu da lidt akavet, er det ikke? Hvorfor er det akavet? Det er sponsoreret. Er I sponsoreret af Sansas Airways, eller hvad? Ja, brødder. Okay. Jeg tror sgu ikke, de gider sponsorere så meget mere, når de ikke kan styre den dernede. Ja, I hører, hvem det er, der står og piver derovre, eller en f*** pivdyr, eller et eller andet, mand. Hvad f*** er det, han siger, bro? Jeg kan ikke engang høre dem. Kan vi snakke om noget, der er relevant? Eller skal vi bare stå og... I kan da bare smutte, det er vores zone, altså. Der er ikke så meget værd. Det er jeres zone, så I kommer bare og begynder at overtage zonen, uden noget som helst snak, uden noget som helst. Ingenting, I kommer bare, så er det bare jeres. Det er det. Spændende. Er det en fed måde, jeg gør det på? Altså, græder du eller hvad? Så kender man en lille eller f***ing pusserøv, mand. Vi snakker sig godt. Det bliver spændende, hvad der sker i klippet. Lad os lige prøve at se. Jeg tror, jeg ved allerede, hvad der er nu. Jeg kan mærke det. Hvad tror du, der sker? Han falder ned nu. Yep. Så ud med spiderweb. Sådan der. Og spiderweb ud. Sådan der. Han sidder bare og smiler. Hvad? Det gad jeg også godt at kunne det der. Ej, luk din f***ing røv. Jeg trækker mit vejr mere, end jeg f***ing kan. Han er trip, bro. Jeg skal ikke køre med ham, mand. Og vi skal ikke køre. De er lige for siden også. De er lige bag os, bro. Ej, vi dør nu. Vi dør nu. Hold jeres fede kæft, mand. Du er så fatter. Luk din røv, mand. Ja, f***. Lås
gutter. Ja, jeg kan ikke sige, hvor vi er. Vi er ude mod motorvejen, ude mod motorvejen i campingområdet. Hallo, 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 hallo. Hvad så, fyr? Hvad så, Thomas? Er det dig? Hvem fanden er Thomas? Jeg skal da høre det dig, Thomas. Tror du, jeg er helt væk, eller hvad? Mig? Ja, der er der Thomas Hansen. Jeg hedder sgu ikke Thomas, bror. Hvad fanden hedder du så? Du udvekslede mig med en anden person. Det er ikke Thomas, eller hvad? Nope, desværre. Nå, okay. Jamen, god bedring, Thomas, hvis du har glemt, du er Thomas. Har han lavet en ny karakter, eller er jeg helt væk? Han siger kun... Nå, er det ikke... Nå... What? Han hedder ikke Thomas her. På alt, jeg var... Hvad? Hvad er der? Det var fejl, bror. Hvad en fejl? Er det en fejl, du går ind i min bil, eller hvad? Nej, men jeg troede, der ikke var nogen i den, bror. Så du ville stjæle den? Lige præcis, elsket. Sig lige undskyld. Hej, jeg gør ikke. Sig lige undskyld, så. Sig lige undskyld. Nej, det kan jeg ikke. Sig undskyld. Nej. Jamen, jeg svarer på altid undskyld. Hallo, mand. Ja, okay. Bare giv mig den der kæde. Hallo, jeg kom væk, Giv mig din kæde. Giv mig din fucking kæde og dit ur lige nu. Bare tage det, bror. Ikke det der. Fucking lad mig tage det her lort, man. Ikke fucking prøv at sige mig en anden gang, okay, man? Jeg svarer næste gang, jeg punkterer dig. Hører du, hvad jeg siger? Ja, 100. Godt, man. Vi ses, Mugge. Du dig selv, man. Jeg elsker banan, man. Jeg synes, jeg elsker banan, og jeg kunne spise det hver dag. Hver dag, siger til. Nu siger vi bare nu, man. Hvad mener du? Gutter, luk nu røven. Fiks. Hvad tiden hos jer, gutters? Hvad er klokken hos jer lige nu, Tjørt? Bare lige skriv det, når det er, I ser det her. Bare lige skriv det, hvad klokken er. Sådan, skriv det, altså bare lige, så sådan, lige, altså i chatten, ikke? Altså, bare lige skriv det, hvad klokken, altså, hvis hvad er det, jeg har oplevet, hvis du kunne da være klar. Hvad er det nu, hedder, hvad er det? Altså, bare skriv, hvad er klokken, den er, hvis der den er, altså, hvis der er noget. Bare lige skriv det i chatten, faktisk. Så deler jeg ud. Ja, de har radioen, de står bare stille og glor. Er din søster Fie? Nej, det er hun ikke. Hun er ikke min kusine, jeg er ikke i familie med hende. Tak Gud for det, fordi hold nu kæft, hun er klam. Hjælp mig, mit ben, mand! Mit fucking ben! Hjælp! Mit ben! Hjælp! Mit ben! Au! Mit ben! Hjælp! Au! Mit ben! Fuck! Hjælp! Kan ikke fucking høre mig, mand! Hjælp! Hjælp for helvede, mand! Fuck, det går ondt, mand! Hjælp for helvede, mand! Jeg kan lige pift! Fuck, mand! Snor bare ud! Fucking, mand! Så er der bare fucking